Jeg hedder Morten, og jeg skal fortælle lidt om animationer i dag. Og jeg har lidt med halsen, men det skal nok gå. Jeg har samlet lidt slides, og vi skal også kode lidt. Og så håber jeg, at vi kommer lidt omkring animationer generelt, og i Angular er et stort område, så vi skal omkring en del, og der vil stadigvæk være noget, som man selv kan læse videre på. Og mange af jer kender sikkert til det, så jeg tænkte, jeg vil starte sådan lidt fra bunden af, og så alle med, og så give den sådan nogenlunde gas. Det er altid sådan lidt med live-kode, og så skriver man lidt langsommere, når der er så mange, der kigger og sådan noget. Hvis I spotter en typo, så råb op, i stedet for at jeg skal stå og ligne en idiot i 3 minutter. Så råber man bare op. Yep. Jeg starter med at kede jer lidt med en lille history slide. Det er ikke fordi, at jeg vil gå så meget i det. Men det er bare lige for at understrege en pointe for animate, hvad for et base det er i Angular. Nu har jeg bare skrevet Angular 1.0, men sådan i tidernes morgen, der var der ikke noget til at hjælpe en. Der var ikke nogen mulighed for sådan at tab ind i Angulars life cycle og animere noget, når der sker noget. Men man kunne selvfølgelig altid, hvis man havde lyst, så kunne man hooke nogle events på, og så kunne man skifte nogle klasser, og så kunne man skrive noget styling, så det animerede. Så det var fint nok. Til dem, der så kan huske det, så kom der en version 1.1.5, hvor de introducerede sådan en NG Animate direktiv. Jeg skal lige høre, kan alle høre mig? Er det højt nok? Der er ingen, der siger noget. Og der begyndte man sådan at kunne tabe ind i de der ting. Det minder lidt om det, vi har i dag. Man skulle i sådan et direktiv skrive sådan lidt ligesom NG class og hash, hvor man skriver forskellige events og hvad for nogle animationer skulle køre. Og så ud fra sådan nogle regler om alle mulige klasser, der blev sat på, så kunne man, hvis man var heldig, skrive et style sheet, der fik tingene til at animere. Så har jeg skrevet 1.2, som var egentlig der, hvor NG Animate blev sådan sit eget modul, hvor tingene blev hævet ud og begyndte at fungere på den måde, som vi også kan se det i dag, stort set. Når man kigger ned over den her sådan fra Angular Teams side, jamen, så virker det som et almindeligt udviklingsforløb, hvor man får lavet det vigtige først, og så sådan noget lige som animationer, det finder man ud af bagefter. Men til dem, der kan huske det, så 1.2'eren var mega forsinket. Altså, jeg tror, der er 1,5 til 2 år imellem, fra den gik 1.0 og så til 1.2. Jeg må ikke lige hænge mig op på det, men... Og der var en masse commits omkring NG Animate og den opsplitning, som forsinkede den. Og Angular 1.1.5 med direktivet var kun sådan en unstable branch, de havde, hvor man kunne få lov til at lege lidt. Så det har været lidt et problem for dem. Og faktisk release candidate 1 til NG Animate, den hed Bare Hand Atom Splitting. Så der er et eller andet, der har været svært for dem. Og jeg ved ikke, om der er nogen bud på, hvad problemet er. Det er selvfølgelig på grund af den binding, som de fleste af os er glade for, mellem model og view. Hvis viewet står i gang med at lave en eller anden fancy animation, og så hele dommen bliver hævet væk under en, fordi at modellen den ændrer sig, jamen, så falder det hele til jorden. Så derfor så er NG Animate blevet nødt til at gå ind og være sådan en broker imellem de der ting, og finde ud af, hvornår må jeg rydde op efter mig ude i dommen. Så den parser elementer for styling og finder ud af, om der er forskellige transforms på. Og lytter på noget transition end event og sådan noget, så den ved, hvornår tingene er færdige med at animere. Fordi før kan den ikke rydde op. Og det betyder også, at NG Animate faktisk ender med, den service, der bliver brugt inde i, som vi også kommer til at kigge på, er egentlig faktisk et DOM-manipulations-API, som står for egentlig at lave en opdatering. Så hvis I åbner nogle af de gamle eller de kendte direktiver, som NGIF og alle mulige andre, der er sådan, at de strukturelle, dem der modificerer DOM'en, så vil I kunne se, at Animate den ligger derinde som service, fordi det er den, der står for at opdatere tingene. Også selvom man ikke har inkluderet Animate-modulet, så er det bare sådan en skal-implementation, der står for de ting. Når man så inkluderer NG Animate, så får man Animation Runners og alle de der ting på. Så det er sådan lidt af et base, jeg er i hvert fald glad for, at jeg ikke skulle implementere det. Yes, de har også nogle gode hoveder ved Google. Bare lige for at skære det ud i pap, så skal man inkludere det for sig, hvis man skal bruge det. Og når man gør det, så er en række af de direktiver, som vi kender, de begynder at understøtte nogle forskellige animationer. Den første håndfuld her på sliden, de trigger de der enter og leave, og det er de der strukturelle animationer, når noget bliver indsat i dommen, eller når noget bliver fjernet. Og i hvert fald i mine applikationer, så er det dem, der bliver brugt mest. Og det er dem, for at vi også sådan kan overskue det i dag, så er det også dem, som jeg har tænkt mig at fokusere lidt på. Så lad os prøve at lege lidt med det.
Hvis vi skal skrive vores animationer selv, så vil vi faktisk bruge hele aftenen på det. Så jeg allierede mig med Animate CSS, som nogen af jer sikkert kender. Jeg synes, den hakker lidt. Nå, det plejer at køre super flydende. Det skulle de også gerne, de ting, som vi sætter af. Og det er bare en masse keyframe animationer, som man kan bruge med nogle klasser, og så er det det. Jeg skal lige finde ud af, hvorfor den står. Alright. Lad os prøve at gå over og lege lidt med det. Her der har jeg lavet en lille demo-applikation. Der er en liste af nogle præsidenter. Jeg ved simpelthen ikke, hvorfor det endte med at blive det, men et eller andet skulle det jo være. Og den er meget simpel, som vi kender det. Man kan filtrere den. Så kan man også skjule og vise den her. Og det er bare for, at vi har nogle af de der enter og leave ting, triggers, så vi kan animere. Hvis vi kigger herover i siden, er koden stor nok til alle? Yes. Så er det bare en almindelig repeater, hvor vi har lidt filtrering på i forhold til, hvad jeg indtaster. Det eneste, jeg lige vil nævne, det er den her trackby statement. Og trackby er næsten altid en god idé, og når man arbejder med animationer, så er den nødvendig. Den eneste måde, repeateren kan holde styr på, hvad for nogle ting, der kommer ind i listen, og hvad for nogle, der forsvinder, om nogen af dem eventuelt har skiftet plads. Og det er den eneste måde, den kan holde styr på, hvad for nogle animationer på, hvad for nogle elementer, den skal fyre. Så det kommer til at se rimelig latterligt ud, hvis I ikke har trackby på. Yep. Godt. Så har jeg lidt, det bliver læs i dag, ikke noget ondt ord om det. Det er også fint nok, det må godt være med. Og her har jeg en animation, der hedder Anim Fade In. Så lad os lige prøve at starte med at sætte den på herude. Så skal vi lige refresh det her. Så sker der nok ikke så meget endnu. De der Animate CSS-klasser, hvis man skal bruge dem, dem har jeg inkluderet her i projektet, og dem kan jeg så extende bare på den her måde. Man skal tage fade ind den animation, man gerne vil, og så selve animated. Så den sakser jeg lige, for den skal jeg bruge. Så nu vil jeg gerne trigger den der enter-animation, så derfor så sætter jeg den på her. Og yep, så skal vi også lige have vores leave-animation. Og det her navne, de svarer til de der animationer, vi så i oversigten før, som man skal overholde. Og når den så skal forsvinde fra listen, så laver vi lige en fade out. Sådan. Lad os se, hvad der sker nu. Ja, det er lidt, det er ikke verdens fedeste. Lad os prøve at tage en, hvad er der? Light speed in. Det lyder sejt i hvert fald. Og en light speed out. Det lyder også lidt sejt. Lad os se, om den gider refresh det. Jeg synes godt nok, den lagger lidt med maskinen. Jeg er lidt i tvivl om det er selve videodelen, der står. Det kan være, at vi er nødt til at slukke for den, hvis det går helt galt. Der skal vi lige tage en lille beslutning og se, hvor længe det fortsætter. Det er jo sgu da utroligt. Hvis der er en eller anden antivirus, der kører lige nu, så ja, men nu har jeg jo selvfølgelig lige alle de her. Det har kørt. Nå, det ser ud som om, det kører fint nok nu. Nu prøver jeg lige at sætte den her på igen. Godt. Så kommer den igen. Skal vi prøve at stoppe videoen? Eller? Godt. Kan I leve med, at det er lækker? Det er bare ikke fedt, for det skal være lækkert, det her. Det er sgu da også træls. Nå. Udover at det gik lidt langsomt, fordi det lagger, så er jeg egentlig interesseret også i at kunne styre timingen på den. Så derfor så vil jeg lige tilføje en klasse mere, der hedder Anim Timing. Og det er fordi, så kan jeg nemlig sætte hastigheden lidt op. Og det skal være en animation.
Hvad? Yay! Tak! Hvad? Ja. Animation duration. Og så sætter jeg den lige ned til 5 sekunder. Jeg tænker, det er fint. Og jeg kunne godt lave det anderledes, men jeg vil egentlig bare gerne have det samme for live også. Så gør jeg sådan der. Ja. Så skulle det gerne gå lidt hurtigere. Nå, det er træls, det ikke plejer at køre super smooth. Udover at styre timingen og hvad for en animation og sådan noget, så findes der også noget, som kaldes anim stagger. Og staggering, jeg tror, det betyder at vakle eller sådan noget, men det er sådan en forsinkelse, man kan sætte på. Hvis det nu er sådan, at man eksekverer rigtig mange animationer efter hinanden, så er det, at de sådan kommer sådan lidt forsinket i sådan lidt mere levende effekt. Det er tit noget, som ser godt ud, og som understreger den der effekt. Så lad os lige prøve at få den med. Der skriver man stagger. Og så er det en animation delay. Og der skal ikke ret meget til, før det ser okay ud. Så tager vi lige og kopierer den. Og leave. Og så skal jeg lige have min... på her. Så ser vi. Ja, det er sgu lidt ødelagt. Når man sådan taster ind løbende, og de forsvinder, så er det måske ikke så tydeligt. Men hvis jeg nu fjerner alt sammen på én gang, kan man se, at de kommer sådan ind forsinket på den der måde. Hey. Det er måske lidt tydeligt, hvis vi lige prøver at tage en zoom, en down, den er rigtig spacey. Og en zoom, out, up. Så bliver det rigtig tydeligt. Nu skal jeg bare lige have den til at refresh. Så. Det går helt lige. Hey! Læg mærke til, det er selve TrackBy, der sørger for, at de kommer ind på de rigtige pladser. Ellers så vil det bare være den sidste nede i bunden, der stod animeret. Fordi default TrackBy, det er index, og det er ikke det, man er interesseret i. Nu er jeg egentlig udmærket tilfreds med mine animationer, udover min maskine, den fucker lidt op. Det eneste, jeg ikke er tilfreds med, det er, at alle de klasser, de ligger herude. Så dem har jeg selvfølgelig tænkt mig at sakse ud. Og så forsvinder animationerne selvfølgelig, men i stedet for, så vil jeg gå ind i selve stylingen for det her list item. Hvis man kigger i hvert fald i min style sheet, så vil jeg starte med at have noget, der har noget med animationer at gøre. Og så vil jeg faktisk extend det her ind. Så det vil sige, så tager vi lige vores anim fade ind, og så skal man skrive all for lige at få alle selekterne med. Og lige en sidste. Yeah. Så skulle vi gerne have fået vores... Der går et eller andet helt galt her. Det skal jo ske. Hvad går galt? Ingenting. Nå. Det, som jeg gerne vil vise, det er, at det vil være en god idé at abstrahere alle de der ting ud og have dem her under selve stylingen for den. Så det vil sige, på den måde, så alt, hvad der har med animationer at gøre, det er sådan set ekstraheret ud fra markuppen og fra angular-kode og ligger. Så det vil sige, at man kan faktisk vedligeholde sit stylesheet og animationerne direkte deri, hvilket er rimelig stærkt. En lille sjovere, som vi bare lige skal have. Kan I se noget der, som der er et eller andet? En lille easter egg i dagens anledning. Det er, Trump han vinder ikke præsidentvalget. Det er en Mo-Bama. Og hvis I ikke ved, hvem det er, så er det ham her. Godt. Nok med det. Alright. Nok med CSS. Læs. Lad os snakke lidt mere om JavaScript, for der er også mulighed for at lave JavaScript-animationer. Og er der nogen, der kan huske det billede her? For et par år siden, der var det meget populært at diskutere om CSS-animationer, eller JS-animationer, det var det bedste. Og det er åndssvagt, for det er ligesom at måle elastikker. Altså,
dem i CCS-lejren, de snakkede om, at I skal lave transitions og sådan noget, der er hardware-accelereret, det er bare hurtigt. Og dem i JS-lejren, de havde rigtig travlt med at lave en masse performance-tests og vise, at de var hurtige nok. Og det virker måske også umiddelbart mærkeligt. Altså hvis man hiver for eksempel jQuery Animate ind, og man begynder at animere højden på et eller andet element, jamen, så kommer det til at køre skrækkeligt. Men hvis det JS-loop, man bruger, er optimeret op imod Request Animation Frame, og de properties, man animerer, det er hardware-accelererede CSS-properties, jamen så er det lige så hurtigt. Altså ikke nogen grund til ikke at bruge JS. Det, der nogle gange kan være svært, det er, at man som bruger af de her frameworks, der kan man nogle gange måske være i tvivl om, om man kommer til at skrive et eller andet, som giver langsomme animationer. Og der skal man selvfølgelig vælge de rigtige frameworks. Det, der er lidt mere vigtigt, det er, hvad for nogle ting man animerer, lige meget om det er JS eller CSS. Og det er sådan noget som position, scale, rotation, opacity. Den er jeg taget fra HTML5 Rocks, så det passer. Men det er jo de ting, som kan animeres i forhold til sidens komposition, de ting, som kan animeres i sit eget lag, så det ikke påvirker reflows, andre ting, der skal beregnes på siden, jamen de er per definition meget hurtigere. Men det er ikke lige meget, hvordan man for eksempel animerer noget som position. Hvis man gør det med sådan en transform, jamen så kan det nedbrydes til et instruktionssæt, som man sender videre til GPU'en, som kan gøre det meget hurtigere. Men hvis man gør det med en anden property for eksempel, jamen så er det ikke sikkert, at det går lige så hurtigt. Og det kan være, at der er nogen af jer, der har set den, men det her det er sådan et klassisk eksempel på den kæmpe forskel, der kan være på, om man enten bruger transform til højre, og om man bruger top.left, og så begynder at animere den. Så det er taget med sådan en high-speed kamera på et mobil device, og det er jo tit dem, hvor de her ting de viser sig. Så hvis man gerne vil have performance på tværs af de devices, som folk kommer med, så skal man holde sig til de her transforms. Så kan det godt være, at nogle gange der er nogle ting, man ikke kan, men så må man tage valget, om man vil have langsomme animationer, eller man vil gøre det lidt anderledes. Yeah. For at være lidt eksotisk i dag, så har jeg brugt Snop.js. Det kunne også have været GreenSock og nogle andre. Jeg synes, det er mega fedt. Det er i version 0.5, tror jeg, eller sådan noget. Det er ikke sådan, og det har taget lang tid. Jeg tror nærmest, det kun er en gut, der sidder med det. Men ligesom vi lånte nogle CSS-animationer tidligere, så gider vi heller ikke at skrive vores JavaScript-animationer selv. Så vi bruger et tredjepartsbibliotek, der hedder Snap.js, og det skal vi prøve at lege med lige om lidt. En ting, der er rigtig godt ved det bibliotek, og som også er godt ved sådan noget som GreenSock, som nok er det mere kendte, det er, at alt, hvad de genererer, det bliver outputtet som sådan nogle transform values, som er en transform matrix, som er kommet i CSS3. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kender det, men hvis man kigger på det der, parametersæt, så er det sådan lidt low level, det er ikke noget, det er tanken, man skal skrive i hånden. Men det fungerer rigtig godt, fordi at det er nemt for de her 2D-beregningsmodeller at output til sådan et koordinatsæt her. Og en anden ting, det også er godt ved, det er, at det altid vil resultere i en transform-animation, så lige meget hvad man sidder og skriver som bruger, så er man sikker på, at det er en animation, der vil performe. Selvfølgelig, hvis ikke det er flere millioner elementer, men det er i hvert fald så performant, som det kan være. Hvis man kan huske fra sliden tidligere, så er der sådan noget som position, som man selvfølgelig skulle kunne animere. Og det er de sidste par argumenter her. Så er der sådan noget som scale, størrelsen, som man også kan animere her. Og hvad var det? Det var sorteren. Og så var der det der med rotate, men den findes så ikke i transform-matricerne. Det er fordi, den har fået en skew i stedet for, som kan nogle flere ting, men som kombineret på den rigtige måde, som maskiner er bedre til. Men så så skal vi så lidt ned for dem her, men så skulle det gerne ende med, at den bliver roteret. Hvis ellers jeg var en robot. Så nu må vi se, fordi at, min maskine lagger lidt, men når man kan output til de her matrix, og man har den performance, der er for hardware-accelererede CSS-animationer, så er der mulighed for at animere en masse DOM-elementer. Den her den skulle stå og køre med 60 frames per second. Der vil slet ikke være nogen problemer i det. Det gør den næsten. så det er en af de demoer, der er for Snap.js. En anden, det er den her, som også burde køre med 60, men det gør den ikke, hvor man kan angive nogle forskellige. Så det er altså noget, der performer det her. Hvis jeg tager det, jeg havde tænkt på, der kunne være sejt at lave til i dag med at presse på tid,
Det var sådan en, hvis man kunne have en repeater-animation, der kunne vise sig på den her måde. Og de ting, som jeg så filtrerede fra, de røg ned i en eller anden pile på den måde ved siden af. Det kunne da have været mega sejt. Men det tager altid at lave, og det er noget, jeg desværre ikke. Alright. Sådan her ser det ud, hvis man vil lave en animation på JS-måden. Og grunden til, at der står sådan en dot her, det havde man måske ikke behøvet, men det er egentlig bare for frameworkets side for at understrege, at det er faktisk lige meget, om det er en CSS-animation, du smider på som klassenavn, eller det er en JS, det skal den nok finde ud af. Hvis du gør begge dele, så tror jeg, det er JS'en, der vinder, i hvert fald som det er i dag. Ellers så svarer navnene til de der klassenavne, som vi så tidligere. Og det tænker jeg, vi skulle prøve at lege lidt med. Ja, det havde sgu været sjovt, hvis det kørte lidt hurtigt. Her har jeg præcis den samme liste, som vi havde tidligere. Men jeg glemte det, som jeg selvfølgelig ikke. Det var at udkommentere den, fordi nu har den jo faktisk en default animation. Så vi tager lige og refresher igen. Okay. Hvad? Ej, jeg skulle ud og udkommentere mine animationer. Ja, men den skulle ikke animere. Jeg skal bare have den sådan der. Yes. Så har jeg min fade animation her, som er kaldt anim fade. Og så har vi vores almindelige dependency injection, hvor jeg har fået snapt den her. Den nemmeste måde at få sådan en tredjepartsbibliotek ind i sin applikation på, så man kan bruge den, det er for eksempel at oprette en konstant med navnet, og så grab den fra window. Det tænker jeg, det skulle være fint med mig. Medmindre man vil lazy load og alt muligt andet fancy. Så lad os tage den her anim fade, og så smide den på her. Og så lad os prøve at se, hvad der sker. Nu har jeg ikke rigtig skrevet noget animationskode endnu. Skal jeg lige have den refreshed. Ja. Der sker ingenting. Og den her gang er det faktisk meningen, der ikke skal ske noget. Surprise! Hvis I kan se det på scrollbaren, så vokser listen faktisk bare. Og det er fordi, lige nu der er det ikke en CSS-animation, så frameworket får ikke nogen besked tilbage om, at de her ting de er færdige med at animere. Så lige nu der tror den, at alle de elementer de står og flyver rundt og fortæller Angular, at nu er vi færdige med at flyve rundt. Så det er også derfor et af argumenterne, når man laver de her animationer, det er done, som er en callback, som man skal sørge for at smide på og fortælle frameworket, at nu er jeg færdig. Så det vil sige, at man får det ansvar at skrive sin animation og gøre, hvad man har lyst til herinde i det her JS. Man skal bare sørge for at fortælle, hvornår man er færdig. Yep. Så hvis jeg nu lige refresher den her og slipper af for de gamle DOM-elementer, så skulle vi gerne have. Så virker den ligesom før. Og det er selvfølgelig en rimelig kedelig animation. Der sker ikke rigtig noget lige nu. Jeg synes, jeg lige vi skal gøre noget ved. Og snap, den tager et par argumenter. Den ene er selvfølgelig det element, som jeg gerne vil animere. Og det får jeg ind her. Og det er wrappet i JQLite eller jQuery, alt efter om man er det installeret. Så det første, jeg gør, det er bare lige pakke den ud, fordi snap, den bruger bare native DOM-elementet. Så er den sådan en hash, eller hvad man skal kalde det. Det kan godt være, der er nogen, der kommer efter mig, hvis jeg gør det. Og så skriver jeg, hvad det er for nogle ting, der skal animeres. Hvis jeg skal gengive den der fade-animation, vi havde før, så vil jeg gerne have, at opacity den fader ind til 1. Men vi gider ikke blande nogen styles ind i det, så jeg bliver også nødt til at lave min initiale udseende for selve elementet. Og derfor så er der en from opacity, jeg bliver nødt til at have med. Og så skriver jeg 0. Så nu skal den blive til... Ja. Og så skal vi jo vente med at fortælle, hvornår vi er færdige. Og der er det vigtigt, sådan et framework, som snapt også gør, det er, at den, den har et håndtag til at fortælle, hvornår man er færdig. Så jeg tager og sletter min done her. Og så tager jeg den her med. Så går jeg ned her. Og så er det modsatte, når den skal ind igen. Yep. Lad os se, hvad der sker. Hey. Det kører lidt hurtigere. Den er ikke så sjov. Lad os tage en scale i stedet for. Det var sådan der. Og jeg tager bare... yep. Prøver vi lige at skalere den i stedet for. From scale, den skal vi så også have. Det skal være 0, 0. Ja. Så den her skal selvfølgelig være 1, 1, ellers så bliver det rimelig kedelig animation. Og lad os bare lige tage dem med her.
Vi copy-paster, hvor vi kan. Og hey. Og det er så fordi, at så er det lidt sjovere lige at vise nogle af de der easings, for eksempel. Det vil sige, det skal jeg ikke til at forklare, men det er nogle forskellige, man kan benytte sig af. De findes også i CSS, så der kommer selvfølgelig også nogle i selve Snap-frameworket, som gør, at de opfører sig lidt sjovere. Det er virkelig en skam, at det ikke kører, som det skal. Sådan det. Vi skal lige have den. Jeg har lige en enkelt her, som jeg har siddet og skrevet lidt, bare for at vise nogle af de andre features. Der kan man chaine forskellige animationer sammen. Så det er først en eller anden, som er en... det kører. Nogle vil måske synes, det er over the top. Men more is more, som man siger. Okidoks. Jeg tænker, det er nok demo af det her lige nu. Er I klar med jer? Okay. Det her det er selve animate-servicen, og vi har enter, move, leave, add class og de der ting også her. Og animate-servicen er egentlig det, som man har mulighed for at bruge, hvis man inde i sit direktiv gerne vil trigger nogle af de her animationer selv. Det vil sige, at vi bruger ikke ngif eller repeat eller nogle af de der ting, som vi har gjort tidligere. Og det synes jeg, vi skal prøve at kigge på nogle use cases for, hvornår det er smart. Lad os bare lige kigge på, hvordan det ser ud. Den, som vi ikke har set før, det er den, der så hedder .animate, som egentlig er sådan en utility-metode, som kan tage lidt flere ting og kan gøre lidt mere. Og så kører den sådan set bare en animation på det element. Det vil sige, den gør ikke noget med at injecte noget eller fjerne det fra dommen, men den kan bare eksekvere en animation på et element. Og den har lidt ekstra argumenter end dem, som vi har kigget på indtil nu. De der from og to, som I kan se derop. Og der har man faktisk mulighed for at skrive nogle CSS-properties, for eksempel left og top, hvis man gerne vil animere dem. Så i mit tilfælde hernede, der har jeg en bounce-animation, som måske tager et sekund. Og der sørger den her from og to-parameter faktisk at apply nogle keyframes, som laver animationen left top 0,0 til der, hvor jeg klikker med musen. Det betyder event.clientx. Og så vil man faktisk få den animation for ærende i den duration, som den animation, man ellers kører. Det kan godt være brugbart, men hvis man typisk arbejder bare med JavaScript-animationer, så vil man få sådan nogle dynamiske oplysninger ind på en anden måde, det kommer vi lige til at se. Lad mig lige vise et par use cases på, hvornår det er godt at bruge sådan en service. I kender nok alle sammen sådan nogle formfelter, hvor der kommer sådan en input-reset-knap. Det vil alle have, fordi de tænker, jamen det er der jo på iOS, og så skal alle efterligne det. Men det kan da også godt give mening nogle gange, at man har sådan en knap. Ikke noget ondt om dem. Jeg ved ikke, om man kan se det her, men den fader faktisk ind. Og der kunne jeg godt køre det hele i stilling med at tænke over, hvad for et scope skulle jeg have for det her felt, og så skulle man ngif, der viser den, hvis. Men man kunne lige så godt bare lave sådan en meget tynd direktiv, som bare henter model-controlleren, fordi det skal den bruge til at clear den der view value, og så skal jeg bare have indsat et element, som jeg kan binde den her funktion til. Så behøver jeg ikke at rode noget med scope eller komme til at isolere noget, jeg kan bare holde mig helt ude af den der suppedas. Så det er det, jeg gør i det her tilfælde. Der bruger jeg enter, fordi den indsætter mit element. Og I kan også se, at den tager en del argumenter, både knappen og hvad for et element, den skal sættes ind i og sådan noget. Så den er næsten en mapning en til en med sådan en native append. Altså, det er det faktisk. Det, der er fedt ved på den her måde, at jeg bruger animate enter, det er, at når jeg har lavet den her clear view value logik, så hvis der er en ændring til animationen, jamen så er det kun noget at gøre med den klassenavn, der er tilknyttet den her. Så hvis den her animation den ændrer sig 1000 gange, så skal man ikke ind og pille i noget logik, der har noget med selve direktivets funktion at gøre. Så det er rigtig stærkt, at man får de ting abstraheret derud. Jeps. Som man lige ser her, det jeg glemte at nævne, så står der en evald rundt om. Den onde, onde evald. Og så endda en async af slagsen. Hvis I ikke er vant til at bruge den, så er det bare den kloge udgave af timeout, der er kommet lidt senere. Og grunden til, at eval async er god til animationer, og det er faktisk altid den, man skal bruge for at apply det ind til mekanismen, det er, at den sætter det hele op for dig. Jeg pender dit element lige før request animation frame. Så det vil sige, når du sætter et element ind, så skal animationen køre lige med det samme, ellers så får man et eller andet blink,
Så der har de gjort noget for at time de der ting. Så ja, brug bare altid scope.evaluation. Og der kommer man ikke ind i noget med scope i faser og sådan nogle problemer. Man bliver plejet på det rigtige tidspunkt. Så det skal man bare lige huske. Et andet godt use case, det er et lazy source set direktiv, jeg har lavet, som vores almindelige source set, hvor vi loader forskellige responsive billeder, alt efter hvad for en skærmstørrelse det er. Den kunne jeg godt tænke mig at gøre lazy, så det er først, når man scroller ned til billederne, at man loader de her high-res opløsninger ind. Og lad os bare lige se, om det, den skal næsten lige have lidt mere plads. Og i forbindelse med det, så vil jeg egentlig gerne køre en animation. Det er også over the top. Det burde også køre butter smooth, det her, men sådan skal det være, når man laver live demo. Det er også en af de der animationer, der måske lige er over the top. Så kom det. Der er heller ikke så meget i det andet, end at her der bruger jeg animate i stedet for enter. Og den forventer så lidt flere argumenter, så der bliver jeg nødt til at sende nogle tomme objekter ind og sådan noget. Det er jo JavaScript. Og er der nogen, der kan spotte, hvorfor det her er et god use case for animate, og ikke særlig godt use case for enter? Det er fordi, ja. Hvad? Ja. Fordi elementer er der i forvejen. Ja, og elementet bliver nødt til at være der, fordi hvis man har en side, der er helt tom, fordi man først vil sende elementerne ind, når man scroller ned til den, så er det sådan en høne og ægget ting, altså det vil sige, så er siden en højde på 0. Så bliver det lidt svært at lave det her lazy loading, hvis der ikke er et eller andet, der reserverer den her plads. Så sådan noget lazy initialization i det hele taget er lidt svært, fordi man skal finde ud af, hvor meget plads, der bliver optaget. Ja, sådan er det. Det er lidt rigeligt med den animation der, men hvis man tager noget måske lidt mere classy, som for eksempel Bolia, så er det bare sådan lidt mere sådan diskret fade animation. Som man måske kunne have lyst til. Den sidste ting, som I skal trækkes med, det er et par fifs omkring, når man bruger animate. Ja, så vi lige kan prøve et par af de sidste ting af. Her der har jeg en fantastisk animation, hvor der er en knap, der kører lidt rundt. Jeg har lavet et lille direktiv, der laver, hvor man ligesom ved ng-class, så kan man skrive nogle forskellige events, og så kan man fortælle, hvad for en animation, der skal køre. Så det er bare for nemt at få nogle animationer på. Det, jeg er lidt træt af, det er, at jeg bliver nødt til at vente på den her done, med at den er færdig, før jeg kan klikke igen og køre animationen igen. Jeg står og trykker, men der sker ikke noget, fordi det er først nu, hvor den er færdig, at jeg får lov til at køre animationen igen. Når man ikke har de her strukturelle animationer, hvor angler skal vide, hvornår den skal rydde op efter en, jamen så er der lidt mere frit slag til at gøre tingene lidt mere livlige. Så i sådan et tilfælde som det her, det er den animation, der laver min rotate her, så vil jeg faktisk gå ned, og så vil jeg fjerne den her done, som ellers var den, jeg sagde, jeg skulle være der. Og så vil jeg bare gå op med det samme og sige, jamen jeg er sgu done. Og så får jeg pludselig mulighed for at have nogle mere livlige animationer. Man kan holde dem i deres track, alt efter hvordan man skriver sin animation. Og i mange tilfælde, så giver det en meget sjovere og bedre oplevelse. Så når man ikke er afhængig af det der med, at man skal finde ud af, hvornår ting skal ryddes op, jamen, så kan man gøre det på den måde. Den sidste ting, jeg lige vil prøve, som det er lige at smide en shake-animation på i stedet for. Som er sådan en meget simpel en. Det er bare for at prøve at vise et eksempel på noget, man kan gøre i JS, som man ikke ville kunne gøre med CSS-animationer. Her, hvis man forestiller sig, at det er, at man bliver nægtet login eller sådan noget, så har man sådan en knap, der ryster lidt. Det kan godt være, at det er lidt poppet, men det er lige den, vi bruger i dag. Det bedste eksempel, jeg lige kunne komme med. Der kunne jeg godt tænke mig, at den her animation, den fungerede lidt forskelligt i forhold til, hvad det var for en knap. Så hvis vi nu går ind i selve vores shake-animation, jamen, så kan man for eksempel gå ind og sige, at jeg vil gerne prøve at lave sådan lidt fuzzy logic for at finde ud af, hvor stor den knap her den er. Så jeg kan jo sige, at offset height, den prøver jeg at tage højden, og så ganger jeg den med bredden. Yep. Det er rimelig fuzzy logic. Det kan godt være, at der er en loader dernede, der vil sige hov hov, det er for simpelt. Nu dividerer jeg med 500, fordi jeg ved, at ellers så går det rimelig galt.
Så nu har jeg en Mars, som meget, meget præcist beskriver massen på min knap. Så kan jeg prøve at bruge den nede i min animation her. Det vil sige, at hvor meget den skal rykke sig, det vil jeg gerne gange med en faktor, som er massen. Jeg kunne også godt tænke mig at give og fodre en af de muligheder, man har i Snapt, nemlig spring mass til den der spring easing, som jeg bruger. Og det betyder, at de bevæger sig forskelligt, alt efter hvad det er for en. Og det kan godt gøre, at man kan skrive nogle animationer, som fungerer lidt mere intelligent, hvis man tænker sig om, så man har en lidt, godt være lidt mere kompleks animationslogik, men den kan bruges mange flere steder. Og det er noget, som jeg tænker, det vil man ikke kunne gøre med CSS. En sidste ting, jeg bare lige vil vise, det var de der from og to, vi havde. Det var, det her det er den animate, der kører på de her knapper. Og der var det, at man kunne sige, at nu hardcoder jeg bare lige nogle værdier. Og så siger vi også, siger vi bare 50. Det kunne være lidt sjovere, hvis man fangede noget muse-input og sagde, jamen du har trukket hertil, eller du har klikket her, og så brugte man den værdi. Men nu skriver jeg bare 50 for at vise eksemplet. Så hvis jeg går over i min shake her, så får jeg også, ligesom i CSS'en, man kan bruge den, så får jeg dem ind her som argumenter from og to. Så her i stedet for de 10, der den skal rykke, så kan jeg lige så godt sige, at det var min to.left af x-aksen. Og hvis jeg så tager og kopierer det her, og sætter det ind her, så skriver vi to.top. Så får jeg pludselig... Ja, hvis man forestiller, at det er noget, man træk i og slap eller et eller andet, så har man dynamik i sine animationer, som er anderledes end hvad man lige umiddelbart vil kunne lave med CSS. Godt. Vi er færdige om lidt. Det her det er bare sådan en lorteslide, hvor der står nogle bullets. Den eneste ting, jeg vil sige med den, det er, at Angular-teamet har vedtaget, at man venter et par digests, før animation-runneren den kører. Og det er fordi, ellers hvis du refresher en Angular-app, så står tingene og flyver rundt. Så de har vurderet, og det tror jeg, det er fornuftigt nok, at man starter lige ud i sådan en stabil mode, og så kører animationerne. Og det bider ind i røven, når man skal lave unload-animationer. Hvis man har et eller andet, der skal animere så snart siden den bliver eksekveret, så kan man ikke være sikker på det. Du kan kun, det er kun, hvis du er rigtig heldig, at der lige har været nogle digests i forbindelse med noget andet, og så kører din animation. Så i det tilfælde, der bliver man nødt til selv på en eller anden måde at finde en anden måde med at skjule, sætte nogle klasser på, eller et eller andet. Og så er det en anden ting, det er, at hvis man bruger at køre alt igennem Animate med de fordele, ellers hvad, så kan man styre det på overordnet niveau på sin applikation. Man kan slukke for det fra et eller andet niveau ned, kan man slukke for sine animationer. Yes. Og en sidste ting, det er Angular 1.3, de ting, vi har set, og de gælder stadigvæk. Og i 1.4, der kom der et par ting til. Vi skal ikke til at vise dem alle sammen. Der er selvfølgelig det normale hjerter med refactors og sådan noget, men der er kommet to gode Animate CSS og så Anchoring. Og Animate CSS er, når man inkluderer Animate-modulet, så får man Animate CSS-servicen med fra 1.4 frem. Og den kan mange af de samme ting, som vi har gjort med Snapt. Og der har jeg så bare lavet et eksempel her, hvor man skriver lidt på samme måde nogle properties, og der bliver så genereret CSS for en, så animerer det. Så det vil sige, selvom det er CSS-animationer, så får man faktisk noget af den der kontrol, som vi ellers har med JS. Så det er fint, de har lavet den. Så vidt jeg ved, så det er det eneste, der er i Angular 2, man har at gøre med. Det er den der Animate CSS, man har fået over. De mangler stadigvæk at fortælle, hvad sker der der. Den sidste, det er Anchoring. Den er nok lidt nemmere at vise i stedet for at forklare. Men det er for at efterkomme nogle af de krav, der er fra Google Materials Design Guides. Og det er det der med at have en mulighed for at bære elementer fra et view over til et andet. Så her der har vi en liste, hvor vi gerne vil have... en sammenhæng mellem listvisningen og så den detaljevisning, som det her det er. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har brugt den. Jeg ved ikke, hvor anvendelig den er, men der er en del ting, der skal mappes op, men det kan lade sig gøre. Og det betyder også, at den er bundet fast helt centralt, så hvis det var history steps i mine views i stedet for, jamen, så ville de der ting stadigvæk køre. Det var det. Er der tid til spørgsmål? Udover hvorfor det går for langsomt. Jeg tror, det er fedt at optage video samtidig med, fordi det har bare kørt super smooth i dag. Jeg skal nok lægge, de her slides, de ligger allerede deroppe på den adresse, I kan se der. Og jeg skal nok lige poste noget til GitHub, hvor jeg bare kan lægge de der demoer op. Og der ligger alt muligt andet ud over animationer,
lazy source sets og alle mulige andre sjove ting, og I kan bare tage det og bruge det, som det er, men bare ikke spørge mig, hvorfor det ikke virker på en eller anden løsning. Så det er as is, som man siger. Det var det, jeg havde.